du er også træt af, at du aldrig kan nå kagerne på den øverste hylde. Er du klar til at lære hoplishold som en kænguru? Ja! Først skal du have fokus på ballerne, på læggene og på din forlov. Du skal forestille sig, at du sætter dig på en stol, og du så spænder i ballerne, læggene og lårene, og så afsætter med armene for at få endnu mere power. Forestil dig dine muskler ligesom en elastik. Når du sætter dig ned, strækker de ud, og når du giver slip og hopper, trækker de sig sammen. Og for at din muskel kan give dig max power, er du nødt til at varme op først. Og det kan man blandt andet gøre ved at lave spejlemænd. Nu tror jeg, hvis du er klar til at nå kagerne på øverste hylde, hva'? Sådan!